masser af video. Det kan jeg også sende til jer. Sætter han sig her? Øj, nu så han. Ej, den er blevet helt... Den der kommer halsen ud her. Den er nærmest blevet slået ihjel af den. Ja. Der ligger en hyæne krasset halvdød derovre. Gør du det? Nå. Ja. Okay. Hyænen har ikke rejst, så den bliver angrebet. Ja, den ligger og bevæger sig hen. Så jeg kan bare se den hyæne. Ja, det var det. Den rejser Nå, ned. den er over. Nå, den der er. Ja, den er. Den har det rigtig dårligt. Ej, den halvt noget, dens hoved mangler. Nej. Nej. Det er fandme voldt. Men hvorfor fanden den kunne bare lade være at gå til løven? Jeg kan ikke lide at se det. Nej. Hvorfor skal de hen og provokere døre? De kan da bare gå væk. Hvad fanden? De opsøger det jo selv. Nu kommer ned og skal bare se. Skal den have lyde efter den der? Ej, hvor voldsomt. Øj, nu bliver den nakket. Væk for helvede, nu væk. Nej, hvor har det dårligt. Den jagter den her hyæne nu. Nu tager den den. Nu er den død. Nu er den død. Nej. Nej, hvor er det voldsomt det her. Nej, den ligger og lider, den her. Nej, den ligger og skriger og lider. Den bliver slået ihjel. Nej, det gør den ikke. Nej, det synes jeg heller ikke er sjovt. Det synes jeg simpelthen er for voldsomt at se. Sådan er det jo også med de der byttedyr. Men de opsøger det jo selv, de der hyæner. De er jo ikke engang et byttedyr her. De hører sig jo selv til det. Nej, men det er jo stjålet hans. Hvorfor det? Han er stjålet tilbage til ham. Kan man se det? Nej, det er ikke. Jeg tror, det er det. Er den død? Den løber går hen til sådan en gang, så er det færdigt. Det skal ikke. Der er ikke noget. Du tager den der. Men den kommer til at tage flere løgne. Den kommer til at lave flere. Men det er da med, at de ikke kan. Det var det uhyggeligt. Ja, det er det. Det her, det synes jeg er rigtig sjovt. Nej, det synes jeg ikke, jeg bryder mig heller ikke om det. Det er virkelig voldsomt. Men sådan er det. Det er sådan der. Han har garanteret at få det. Æder de jætter vel også den, der er død, ikke? Ellers så spiser deres egen. Det ved jeg ikke.
formål er med at gå efter løven. Så det er som om de nærmest jagtede løven, men de er jo ikke i nærheden af at kunne nedlægge den. Nej. Altså, så bliver det helt stille. Fuldstændig. Med et. Så da de opdagede den, at den var død. Ja. Ligesom den viser den. Ja. Vi bare se her. Så nu er der ikke nogen pointe med det mere. Har du taget et billede af det der, hvor den står der? Nej. Har du taget billede med din iPad? Nej, jeg har slet ikke haft tid til det. Det skal ikke. Nej, han er aldrig, der vil kigge i kikkert. Nej, det er også nok for mig. Kaj, kigger den over i, når du vil filme. Anne, gider du lige kigger den der ned i det der?